Ja, jeg må indrømme, jeg kan godt lide det hårdt. Undtagen overfor min kone, hun ville ikke rigtig kunne forstå det. I starten af vores forhold, der gik det meget godt med at styre det, men nu har jeg så set en kvinde herinde gennem et par år, en gang om ugen, og alt sådan samme. Og uden så et stykke tid siden, jeg har set hende, det gik nok lige et for hårdt til sig sidst her. Og ja, det var ikke meningen. Og jeg kan ikke rigtig lade være at tænke på, om hun er væk på grund af mig. Det piner mig. Jeg har spurgt til hende, men der er ingen, der vil fortælle mig noget.